Hej, det er Mikkel fra Friis Carclean. Vi har fået en autocamper ind. Kunden kom med den i sidste uge, fordi han havde fået noget syrenedfald på den. Og vi prøvede at polere den, men vi kunne ikke polere det væk. Derfor så er det blevet en forsikringssag nu. Så vi har takseret den. Vi kan taksere forsikringsskader her hos Friis Carclean, parkeringsskader og syrenedfald. Malerarbejde får vi også udført herfra. Den kunde her, den har været parkeret på en plads, hvor de har vasket nogle gravemaskiner, og derfor så er det vasket, og så er der ramt autocamperen. Hvis du ser her, så kan man se, som vi kan se her, så er der en masse syrenedfald her, fra at de har stået og vasket gravemaskiner med. Det her, det sidder så fast, at vi kan ikke polere det væk. Derfor så har vi valgt at taksere den. Vi skal over autocamperen 7 gange. Vi skal vådslibe den 3 gange, og så polerer vi den 3 gange, og så giver vi den en behandling. Hvis du hører efter her, så kan du faktisk høre nedfaldet, bare ved man rører den. Hvis du ser godt efter her, ikke nok med, at der er en masse vaskeridser, men det er de små prikker her, man skal kigge efter. Og det er dem, der sidder fast over det hele, og det er jo alle de steder, hvor vandet det kan løbe. Så det er jo lak, ruder, fælge, glasruder, plastik. Det er det hele, der skal rense over på den. Den har kørt 5.000 km, så man kan se her på plastik, hvor hurtigt egentlig, at det bliver ridset sådan her. Men det kan også poleres op. I undrer jer nok over, hvorfor at folien hænger sådan der, men det er jo fordi folien skal jo også af. Og hvis du ser nærmere her, så kan du faktisk se på folien, at der også sidder alle de mærker på her. Så det vi har gjort, vi har afmonteret folien, og så har vi taget til kontakt til vores foliemand, som der er så dygtig, så han kan tage. Han har været ude at tage nogle billeder af bilen, og så sidder han og tegner og laver det hele op, sådan så det ser ud som originalt. Samme type folie og det hele. Så blev vi færdige med autocamperen. Vi vil gerne lige gennemgå mere, hvad det er, vi har lavet. Så hvis du følger med, så kan du se. Hovedsagen til, at vi skulle lave den, det var, at der var en syrenedfald på hele autocamperen. Og vi har vådslibet hele autocamperen, og så har vi afmonteret folien, og så har vi fået vores samarbejdspartner til at komme ud og tage nogle billeder og lave noget nyt. Det ser 100% originalt ud igen. Ruderne her også, hvor der også nedfald på over det hele. Så dem har vi også poleret. Og hele autocamperen, den er også blevet poleret. Vi har været på markisen deroppe og poleret den også, og vådslibe den og været oppe på taget. Her hos Friis Carclean, der har vi mange ting under et tag. Vi kan taksere, få lavet malerarbejde, polering, klargangsarbejde, kabinereparationer. Vi prøver at samle så meget som muligt under et tag. Tak fordi I så med.